Jeg er uddannet klassisk komponist og startede endelig med at være klassisk sanger. Og så gik jeg hurtigt i gang med improvisation og alt muligt andet, elektronisk musik og musikteater. Så jeg har været lidt over det hele. Jeg tror, jeg ligger meget et sted, som ikke så mange har lyst til at være. Måske der er rigtig meget støj, men så er der også noget semantik, fordi der er også en leg med den måde, jeg ser ud på, og hvordan jeg giver mig til det, jeg laver, og ansigtsudtryk. Og så der er simpelthen, der er også lidt performance og lidt teater i det. Så der er lidt af hver. For mig det er meget enkelt faktisk. Det handler bare om komposition på stedet og at bruge min stemme til at udføre det lyd og de ligesom dobbelt betydninger, som interesserer mig. Fordi det der interesserer mig, det er selvfølgelig lyden, men det er ikke kun det. Det er også semantikken i det jeg laver og hvad folk tolker af den person, som står der. Jeg må sige, at jeg har den fordel at, altså, til min musik, at jeg kommer fra et helt andet sted. Jeg kommer fra Brasilien, og jeg har også den afrikanske tradition og den religiøse tradition, som den der lidt mere transe stat, ikke? Altså, som kommer fra noget, som er meget sådan, som er ret dyrisk og ret primitiv, kan man sige. Sådan ret basal, vil jeg sige, ikke? For det menneske, altså det menneskelige. Og så sammen med det europæiske, lidt mere altså, teknisk raffineret, det er jo koldt, mennesker kan noget at give sig til. Så jeg tror, at jeg har fundet en måde at kombinere de to ting. Jeg har en meget stærk klassisk baggrund, træning, også fysisk som klassisk sanger, og det betyder bare, at min krop er fit for fight, altså min diafragma og alle mine muskler, så jeg går hjem, og det kan være, at jeg har lidt ondt i maven, for eksempel mavemuskler, ikke? Fordi det er så stærkt, men stemmen, den passer jeg rigtig godt på, selvom det ikke ser ud til. Thank you.